vegne af Kvindemuseet og Besættelsesmuseet sige rigtig hjertelig velkommen her i vores gamle byrådssal. Der skal ske en masse ting i dag. Vi har en masse festligt på programmet. Det har vi jo, fordi det er 4. maj. Og vi har egentlig gjort det her nogle år efterhånden. Holdt et arrangement i forbindelse med 4. maj, som et samarbejde mellem Besættelsesmuseet og Kvindemuseet. Det er jo helt fantastisk at have et museum i to dage. Altså, vi har museum her, vi har museum i kælderen. Det kan jo ikke blive bedre. Lige nu har vi i hvert fald et museum undervejs i kælderen. Og vi glæder os rigtig meget til, at der står et helt færdigt museum. Men det kan Søren fortælle meget mere om i dag, og det kommer han også til. Ja? Tak skal du have, så. Som sædvanligt, så er vi også overrasket over, hvor mange mennesker, der kommer til vores arrangementer, men vi er eddermame glade for det. Det er fantastisk. Så det er helt klart en positiv overraskelse, og det er bare helt utroligt fedt at se, at der kommer så mange til sådan noget her. Jeg gætter på, at der også er nogen, der er kommet for at høre jeres kæft og medlemmer spille noget fantastisk musik her lige om lidt. Men ikke desto mindre, så er det simpelthen dejligt at se så mange her. Sara, hun nævnte, at vi har et tæt pakket program helt indtil kl. 21, hvor vi fortæller en masse om besættelsestiden. Jeg kommer til at fortælle om det nye besættelsesmuseum, der åbner til næste år, april 20, hernede i kælderen. Og det er en byplads i øjeblikket, også derfor jeg er sådan lidt halvmuset at se på, fordi jeg har gået rundt dernede i dag. Men ja, der kommer to rundvisninger dernede, og I kan finde alle oplysninger om, hvornår og hvordan det kommer til at foregå på det her programmer, der hænger rundt omkring her i huset. Nede i caféen, efter den her koncert, så er der forrygende smagsprøver på noget så herligt som rikskaffe. Smager bedre end regnet, kan det godt love jer. Og vi har også fået bagt en krisekage, kalder vi den, som ikke indeholder ret mange af de gode sager, men til gengæld smager overraskende godt og nærmest helt sund. Lidt senere i dag, der hvis I har lyst til at være mere udenfor, end I har været allerede indtil videre, så er der også en byvandring, som er helt gratis, man kan komme med på. Men jeg nævner ikke nogen tidspunkter lige nu for alt det her. I kan holde øje med det på de her programmer, der hænger mange steder i huset. Især er det nemt at finde ud af det nede i caféen eller nede i receptionen, tidspunkterne for alt det, der kommer til at foregå. Men virkelig velkommen til alle sammen. Hvordan kan det være, du har taget en flok elever i det her til Kvindemuseet og til Besættelsesmuseet? Det var fordi, at jeg hørte om, at der skulle være et arrangement her, og de gerne ville have noget musik til det. Og så koblede jeg mig på det, for jeg synes, det er et rigtig godt arrangement, og det er en god idé at prøve at få noget nyt liv i det, prøve at få nogle nye vinkler på det, og det tænkte jeg, vi kunne gøre med musikken. Programmet bliver en blanding af klassisk og lidt lettere musik i tidens 30'erne og 40'ernes ånd, og vi skal starte med noget af Carl Nielsen, og det er Signe, der vil synge to sange af Carl Nielsen, og det er faktisk, de var på starten af århundredet, før Carl Nielsen rigtig blev Carl Nielsen. Altså før han skrev Jens Weimann og de der folkekære. Så det er sådan lidt halvromantisk stemningsspil. Jeg vil starte med at synge en sang, jeg tror mange af jer kender af Carl Nielsen. Den hedder Sænk kun dit hoved, du blomst. Og det er jo en vuggevise. Thank you.
fortælle lidt mere om koncertet og hvordan I har valgt de numre, som I har brugt i koncertet? Ja, vi prøvede at forestille os, at det var en koncert den 4. maj 1945. Så det skulle ikke være nyere musik end det. Det skulle være noget, som man kunne forestille sig, at man spillede til koncerter dengang. Så det var en blanding af klassisk musik, Mozart og Schumann og sådan noget nyere musik fra 30'erne og revymusik og jazzmusik. Så som man kunne forestille sig, der blev spillet i Aarhus på det her tidspunkt. Ikke samme sted. Jeg tror ikke, de spillede jazz på musikskolerne dengang, men ligesom for at samle det lidt, så folk fik et lydligt indtryk af, hvordan musikken var dengang. Mathis, og ja, jeg studerer på VUC lige for tiden. Mathis, hvordan kan det være, du er på i Kvindemuseet i det til arrangementet? Jamen det er, fordi min kammerat Mads, han spiller musik, som jeg kender gennem noget CrossFit, og så havde jeg bare snakket om, at jeg skulle komme her og spille musik, så det er derfor. Skønt, du bakker ham op. Jeg har et spørgsmål. I det markerer Besættelsesmuseet dagen med befrielse i Danmark. Hvad tænker du, hvad synes du om, skal den viden deles videre? Det er datsel. Altså selvfølgelig skal det deles videre. Det er relevant for historien, og det er relevant for fremtiden også. Jeg synes egentlig ikke, at der bliver gjort så vanvittigt meget opmærksom på det, som der måske burde gøre. Mange små arrangementer landet over, men man kunne måske godt gøre mere ud af det for at skabe mere viden. Hvorfor skal vi skabe mere viden om det? Jamen det er jo en enorm historisk begivenhed, som man ikke bare lige sådan kan ekskludere og udelukke for viden omkring, specielt nu, hvor vi er nogle af de sidste, der ligesom kan være med til at, hvad skal man sige, videreføre den viden. Hvad vil det give den viden til fremtidige generationer? Altså, man kan jo snakke om, det rent faktisk vil give noget, for man kan se, der er tendenser i samfundet igen mod noget mere racistisk, noget mere farvefremmedhed, også i Danmark. Så spørgsmålet om det vil give noget, men vi er jo nødt til at prøve på det. Hvordan dine elever har reageret, når du har inviteret dem til at deltage i den koncert? De har været interesseret i det. Det er ikke alle, jeg har spurgt, og det er ikke alle, der har den historiske interesse, vil jeg sige. Men de har måske også været mere interesseret i, de synes, det er sjovt at spille noget musik og optræde med det.
Og så tænkte jeg jo, så kunne de så få noget ind, så kunne jeg så fortælle noget, som de så ikke vidste i forvejen, ved at komme her til koncerten. Jakob, hvorfor er du bakket op om koncerten i det, i forbindelse med den 4. maj? Jeg er simpelthen blevet headhunted til at spille her. Og jeg tænker, at det er en fin sag at støtte, synes jeg. Og hvorfor er det fin sag at støtte? Hvad tænker du om det? Det er da bare en vigtig dag at kende til, synes jeg. En vigtig milepæl i hele 2. verdenskrigs forløb. Hvorfor unge generationer skal have viden til 2. verdenskrig? Jamen, som det allerede er blevet nævnt, så er det jo vigtigt at lære sine fejl. Og derfor skal man jo kende sin verdenshistorie og kende de ting, der har ført os til, hvor vi er i dag. Tænker I unge mennesker om 2. verdenskrig på nogle tidspunkter? Ja, det hænder da. Ej, det er måske ikke så ofte. Altså nu... Ej, det er ikke lige sådan en typisk samtaleemne i hvert fald. Men altså på en dag som i dag, der er det da værd at tænke over. Mm-hmm. Måske også i onsdags, da de der luftalarmer der, de lige ringede. Taler jeres bedste forældre med jer om oplevelse under 2. verdenskrig? Altså jeg har en farfar, der har lavet lidt modstandsarbejde, så ham har jeg snakket lidt med det om, men ellers ikke vildt meget, nej. Jeg spiller guitar på Aarhus Musikskole, og derudover så går jeg op i politik. Hvordan kan det være, du deltager i koncerten i dag? Det er, fordi jeg godt kan lide at spille musik, og det skaber en varm følelse inde i min krop. Koncerten i dag, den 4. maj, det er befrielses dag. Har det noget betydning for dig? Altså, det har jo nok på en eller anden måde, siden jeg er menneske på jordkloden. Men ikke fordi jeg tænker så meget. Jeg ved ikke helt, hvad præcis man markerer. Men ja, alle historiske begivenheder, der er noget med menneskerettigheder og bare samfundet i hele tiden har meget at gøre med alle mennesker. Men det er Danmarks befrielse. BBC Radio har fortalt, at Danmark er befriet fra besættelse. Hvad tænker du? Skal unge mennesker og fremtidige generationer have viden om 2. verdenskrig? Det er jo det selv. Det synes jeg helt bestemt, at unge mennesker skal. Hvorfor? Fordi at menneskeheden lærer sin fejl, og de fejl, dem kommer man til at kende til igennem historie. For eksempel så begik man engang en fejl af at gå op i race, religion blandt mennesker. Og den fejl håber vi har lært af. Jeg bliver godt nok lidt i tvivl, når der for eksempel er sådan et nyt naziparti på stemmesedlen i Danmark her. Men jeg håber, at der er mange, der tager i betragtning, hvordan det var dengang, at sådan en styreform var i toppen. Det nye naziparti, tror du, at hvordan virker det på dine venner, på dem, som du kender? Hvad snakker I om? Altså, de fleste af mine venner går ikke lige så meget op i politik, som jeg gør. Men de fleste siger bare, at lederen, Rasmus Paludan, han er en idiot. De er ikke uddybet så meget, men det er der heller ikke så meget brug for. At uddybe, hvorfor man er en idiot, når man går op i etnisk udrenelse og provokation af andre religioner og folkefærd. Her i Besættelsesmuseum, som er under renovation og åbne kun i 2020. Og her arbejder mange engagerede mennesker, som ved utrolig meget om besættelse. Claus, jeg ved, at det en del i programmet i dag den 4. maj var en rundvisning på Vesterkirkegård. Vil du fortælle lidt om det? Fordi vi har ikke noget at filme der.
Vi tog udgangspunkt i to gravlagte sovjetrussiske soldater, som døde her i Aarhus i april og juni måned 45, og som var privat indkvarteret på Vester Ringgade, og efterfølgende indsamlede en gruppe af kvinder i DKP Aarhus penge nok til at både rejse en gravsten med en inskription med hammer og sejl og hele dynen, og i øvrigt også overtage gravstedet efter at Røde Kors havde købt det i første omgang. Så de to sovjetrussiske soldater, henholdsvis en oberstløjtnant og en menigsoldat, deres historie gennemgik vi så i sådan en større europæisk sammenhæng, nemlig hvordan de sandsynligvis er kommet op igennem Østeuropa, videre til Danmark og indgået i Wehrmacht som sandsynligvis en del af de hjælpesoldater eller flygtninge, vi ved det ikke, som kom hertil i løbet af foråret 45. Så det er ikke noget oplysninger om de her krigsfanger og hvordan indledte de havnet i Danmark? Indtil videre har vi kun deres dødsattester og den historie, som de øvrigt indgår i som en del af, nemlig den store historie om såkaldte hilfsvillige eller osttroppen, som Wehrmacht i stigende omfang anvendte i hele Europa frem mod den endelige kapitulation 8. maj. Og vi vil forfærdeligt gerne selvfølgelig have adgang til de sovjetrussiske arkiver, og det bliver muligvis det næste. Det er stadigvæk en hårfin balance imellem, hvor meget man nu kan finde, og den historie, som vi så i forvejen har kendskab til. Det er en løbende afvejning. Hvad arbejder du med? Nu har du været sådan en vært for en rundvisning i forbindelse med den store begivenhed. Men hvad ellers dine arbejdsområder? Jamen, til daglig har jeg 3 dage om ugen et arbejde, og så har jeg så derudover 3 andre dage, det vil sige, det giver 156 dage om året, og så har jeg fri om søndagen, og så har jeg mulighed for at engagere mig i det her arbejde med rundvisninger og andre afledte aktiviteter, forelæsninger og lignende. Det jeg tænkte på, hvad er din fokusområde? Hvad interesserer du dig for historisk for det meste? Først og fremmest den historie, som de danske kirkegårde er i stand til at fortælle. Uanset hvilket gravsted vi nu har med at gøre, så er der naturligvis en individuel historie, som kan projiceres ind i en Danmarks historisk, europæisk og nogle gange verdenshistorisk kontekst. Og det er mit speciale, det er det, jeg først og fremmest arbejder med, både her i Aarhus og rundt omkring i Østjylland på de østtyske kirkegårde. Jeg stiller samme spørgsmål til alle i dag. Hvorfor skal vi have viden om 2. verdenskrig? Fordi historien er vores samvittighed. Historien er vores samvittighed. Det er den, vi holder op foran os for at se, hvordan vores forfædre, oldeforældre, bedstefædre, hvordan de agerede i en ekstrem kritisk situation. Uanset om det handlede om at skjule en modstandsmand på flugt, en nedstyrtet Royal Air Force pilot, eller at tage stilling, når man nu står med et illegalt blad i hånden, hvad gør man så? Smider man det i brændeovnen, i kakkelovnen, eller distribuerer man det videre med risiko for at blive afsløret på ens arbejdsplads, eller hvor den nu foregik? Så historien er vores kollektive samvittighed. Gjøres det nok for at unge mennesker har kendskab til den grusomme tid? Det er mit indtryk, ja. Bestemt. Både i folkeskole, gymnasium, og så selvfølgelig også en generel opfordring til, at alle, som har en historie at fortælle, det kan være bedsteforældre eller anden tredje generations efterkommere af modstandsmænd, tyske soldater osv., at der sker en løbende genfortælling af historien fra besættelsestiden og 2. verdenskrig i Europa og rundt omkring. Jeg hedder Pernille Bolander, og jeg er frivillig ved Besættelsesmuseet i Aarhus. Hvordan kan det være, at du er her i dag? Jeg er her for at hjælpe til med at formidle historien om befrielsesdagen, som skete i 45 for denne her dag. Og ja, simpelthen så vi kan blive ved med at fejre det og blive ved med at huske det. Og der kommer en masse, der er os, som står her og fortæller, og så kommer der også rigtig mange gæster, som der selv kan huske det, som også rigtig gerne vil fortælle om deres oplevelser fra 1945 og fra besættelsesårene også. Ja.
Hvad tænker du om den interesse til besættelse og den museum, der skal renoveres og være innovativ og interaktiv? Hvorfor skal vi vide så meget om 2. verdenskrig? Vi skal jo vide meget om historie, synes jeg, det hele taget, fordi at det er vores identitet, og det er via historien, at vi finder ud af, hvorfor at verden ser ud, som den gør i dag, hvorfor vi er på den måde, vi er i dag, hvorfor samfundet er på den måde. Og netop ved, at man hele tiden opgraderer den måde, man fortæller historie på, så passer man også ind i de nyere generationer. Og nu, vi bliver kun ved med at løbe tør for øjenvidner, folk, der selv levede under 2. verdenskrig, derfor er det vigtigt, at det er dokumenteret på en ordentlig måde, så de næste generationer også kan opleve det og få en repræsentativ fortælling af 2. verdenskrig. Hvad er din erfaring, at unge mennesker har de interesse i 2. verdenskrig? Ja, det tror jeg, de har, men jeg tror meget, det handler om den måde, det bliver formidlet på, og at det ikke er gamle støvede forelæsere, der står og fortæller om det, men hvor man måske mere prøver at komme ud og se det på en mere interessant måde, komme uden for at se, at på det her sted skete det og det, eller røre ved nogle genstande eller sådan noget, så det ligesom bliver noget andet end bare siderne i en bog, men også bliver noget levende, noget man kan forholde sig til. Hvordan unge mennesker, hvad hører du, hvordan unge mennesker forholder sig til 2. verdenskrig? Som noget, der skete for lang tid siden, tror jeg. Jeg tror, vi i dag bliver mere, vi bliver præsenteret for mange forfærdelige ting, der sker rundt i verden, og vi også altså ved medier ser vi mere og mere, så vi er måske mere hærdet, især unge mennesker er vokset op i en verden, hvor der er terror, hvor der er krig, altså vi er mere hærdet. Så jeg tror, det er der, vi skal bruge 2. verdenskrig som endnu en erfaring til hvad der kan ske, når vi ikke er kritiske over for, hvad vi bliver fortalt af dem, der har magten også. Og jeg tror, det er en generel lære, som vi skal tage med os. Og jeg håber, det er det, unge mennesker også tager med sig, når de får det præsenteret ordentligt. Ja. Er det nok præsenteret i folkeskole og gymnasiet 2. verdenskrig? Og befrielsen og besættelsen? Om det er nok? Ja. Det ved jeg ikke, det er lang tid siden, jeg gik i gymnasiet og folkeskolen, men jeg tror, det er en af de emner, der er meget præsenteret også, fordi det er, nu er vi lige omkring årene, hvor det er 75 år siden og 80 år siden, og så jeg tror, det er meget præsenteret, men jeg skal ikke kunne sige det, jeg kender ikke. Fremtidsønsker. Hvad vil du arbejde med i fremtiden? Jeg er jo af uddannelse museumsmenneske og historiker, så jeg vil gerne arbejde på museum. Mit navn det er Maria, og jeg er uddannet historiker. Jeg arbejder her på Besættelsesmuseet og er med til at lave den her helt nye udstilling, som skal åbne i april 2020. En af mine primære opgaver det er, at jeg styrer samlingen og udvælger alle de genstande, som skal udstilles her på museet. Så laver jeg formidlingen omkring de aarhusianere, som blev deporteret og indsat i KZ-lejre og fængsler. Og så laver jeg udstillingen omkring dagliglivet under besættelsen. Det er vigtigt, fordi at man er nødt til at forstå fortiden for at kunne forstå fremtiden og den tid, vi lever i nu. Der skete nogle forfærdelige ting under 2. verdenskrig, som under ingen omstændigheder må gentage sig. Vi er nødt til at lære af fortiden. Desuden så er jeg som historiker meget optaget af, at vi skal kende vores kulturhistorie. Det er ikke kun de begivenheder, der er sket, men det er også den materielle udvikling igennem de ting, vi beskæftiger os med, de ting, vi bor i, og den måde, vi laver mad på, og den måde, vi opfatter andre mennesker på. Den er vi nødt til at se i en kontekst fra tidernes morgen og så til i dag. Og her på Besættelsesmuseet, der beskæftiger vi os jo med en meget specifik og meget kaotisk periode.
Kan du se noget indvirkning fra besættelsestid til i dag? Er det muligt at skelne det kort, hvordan i det vi bærer den erfaring fra 2. verdenskrig? Jamen, spørgsmålet er, om vi bærer på en erfaring fra 2. verdenskrig. Efter krigen, der sagde man jo, at det her det var krigen, der skulle ende alle krige, og det måtte aldrig ske igen. Og derfor så stiftede vi nogle internationale samarbejder. Men man kan jo tydeligt se, at der stadigvæk er krig i verden, og der er stadigvæk fremmedhed. Og derfor så synes jeg, det er vigtigt, at vi bliver ved med at genoptage diskussionen og fortælle, hvor galt kan det egentlig gå, og hvad sker der? Som her i Danmark, hvor vi lige pludselig oplevede en undtagelsestilstand, hvor vi ikke havde nogen regering, og vi ikke havde noget politi mere, og lige pludselig så var kriminalitet en væsentlig del af vores hverdag, at man kunne ikke stole på nogen længere. Så vi er også nødt til at lære, måske igennem historien, at sætte pris på, hvor godt vi egentlig har det i dag. Og værne om at sikre, at vi bliver ved med at have det så godt. Sæt gramofonen i stå, min ven. Stand saxofonernes klage. Nu vil vi stille bugie igen, så sødt som i gamle dage. Inde i byen er herligt sært, bedre til landet at tage. For at mærke det dukker skært, så sødt som i gamle dage. Nat og kælen han stemmer i, til sin forelskede mage. Samme velsignede melodi, så sødt som i gamle dage. Månen uden elektrisk strøm, end over himlen age. Skinner for to, som går hjem i drøm, så sødt som i gamle dage. Vinden våber i nattens fred, nippen og grønne er drabe. Stjernerne visker om evighed, så sødt som i gamle dage. Verden er knap så forandret endda, som nogen vil foretage. Han siger, må jeg, og hun siger, ja. Så sødt som i gamle dage. Vores børn, den sidste generation, som kan møde deres bedste forældre, det er dem, det er vores forældre, som har oplevet 2. verdenskrig. Hvordan holder vi vældig den interesse og den vigtighed, som er om den spørgsmål? Det gør vi ved at løbende aktualisere på samme måde, som Besættelsesmuseet også er i fuld gang med, nemlig relevansen. Altså, hvordan kan det være, at det her det er vigtigt? Det er det, fordi historien lærer os at skelne imellem godt og ondt. Altså det er godhed versus ondskab. Og det er et tilbagevendende, iboende tema, et skisma, et dilemma, som vi alle sammen møder i mere eller mindre kritiske situationer i vores tilværelse, som vi så har en historisk tilgangsvinkel her. Og der har man virkelig et stort formidlingspotentiale for at vise ungdommen forskellen på godt og ondt. Tusind tak for interviewet.